vi i posen og svigt bare med at nyde brisen. Og i kulissen bliver der holdt øje med os. Detektiver med iver kiver og sødt adrenalin os. The bad guys på flugter stikker af på grund af nettoprodukter. Vi ved det lugter, men hvad fanden kan vi gøre? Når sugen og støtten er brugt øre for øre for øre. Vi vil have kost, ernæring, vitaminer. Vi vil svimme, hvis vi ikke snart får frit og bøf og viner. Is med jordbær, bananer, splitter og øller. Hun føler sådan en rød fede Steff Holberg bøller. Jeg ser syner, fatta morgana. Jeg er varm på panden, jeg ser kød i lange baner. Shit, den er gal, gribe lugter død. Og kredser rundt, men frygt og hungersnød. 112 RBC rykker ud. Vores ven er ved at dø af sult. Åh, min Gud! Vi går på jagt efter et tercelt firma. Lægger kursen mod Irma. Vi tager et fem fingers udsalg. Vi har et fem fingers selvbud. Vi har et fem fingers udsalg. Der er ingen skid at gøre, når klap 5 løber løbs. Jeg er sulten, vil have noget at spise lige nu. Men jeg er ingen cool cat, så jeg giver den gas, og jeg er snu. Så min crew går jeg tilbage og frem. Og når kysten er klar, ja, så napper jeg i svinekar. Jeg vil godt blive galt, men jeg sværger, når jeg får penge, betaler jeg igen. Der kommer en tid i enhver mands liv, hvor man er nede på sin plæ, et rigtig bag lokomotiv. Uden kul, kontanter eller kroner. Hvad gør man så? Man går ud og låner de ting, man har brug for, for der er ingenting, man ikke nænder at tage med sine hænder. Og når jeg har nok af ting i min sex, smider jeg en smuk barn som en ninja. Væk! Jeg fik en hund i går, så jeg blev glad og sagde hvad? Og så var det bare ned og købe mad. Men hvad kan man få for 100 bobs? Ord og en putter, før man ved det bliver opt. Vidne til et nappenap, vennerne de kommer. Jeg fylder mine lommer op i galop. Jeg har ikke nok skillinger, så jeg bliver bækker som måler trådt sikker med. Fem fingers udsalg. Vi har et fem fingers tilbud. Vi har på fem fingers udsalg. Og der er fri band. Sygdom. At være klepto er tit ligesom narkomani. For kleptomani gør en svag. Dag efter dag er der ting, man vil have. Som hører sidste lørdag. Vi skulle have jammen, det så ud til at blive en tørtag. For uden sprut, vin og whisky og lidt bajer. Var der ingen økseabe fest med økseabe gale streger. Men som I plejer, grejer vi problemet med det cruiser i brusen. Og tager fusen på amatørdetektiver.